Hein? Soll ich rein hier oben? Komm hier rein, kanal. Så det er spændende, om der overhovedet er nogen, der kigger med herovre. Jeg kan se, der er en. Det er nok mig selv. Så jeg kommer her. Så. Nu kan jeg i hvert fald se kommentarerne hernede, hvis der er sådan, der var nogen, der ville skrive en kommentar. Så men nu det jeg gerne vil vise jer i dag, det er, skal jeg lige finde stol at sidde på. Det er, hvordan man laver folie uden at have de der dyre ting og sager til det. Jeg har noget helt almindelig texture paste. Det her, det er den glossy. Den har jeg haft i flere år, så det er på tide, jeg får den brugt. Så man kan også købe noget, der hedder termotransfer eller termogel, eller jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men noget, der er specielt til det her. Og da jeg så det lidt på en film, så lignede det umiskendeligt det samme som det her. Det er jo ligesom om, da jeg så en af dem begynde at lege med det, så tænkte jeg, det er da det samme som jeg har her. Lad os prøve det. Så. Og det virkede. Ofte så tror jeg, de prøver at sælge os det samme ting i forskellige bøtter med forskellige tekster på. Så. Udover det, så skal man bruge en laminator af en eller anden art. Jeg har sådan en her. BH Mink står der. Den er fra Bilka. Så den er ganske, ganske billig. Den koster ikke 600 kroner, så sådan er det. Den sætter jeg her. Jeg har sat den i gang. Man skal sørge for, at den varmer godt op, så den har kørt i et kvarters tid nu, så den er klar til at bruge. Så har jeg en stencil. Nu har det den her, jeg har brugt, så den fortsætter vi lidt med at bruge. Jeg har også en sparkle. Og så har jeg et stykke karton. Det kan være hvilket som helst stykke karton. Og så har jeg et stykke bagepapir. Det er bare lige for, at der er noget. Det kan også være almindeligt madpapir eller hvad det er. Og så skal jeg bruge et stykke folie. Jeg har sådan et stykke lyserødt foil her, som jeg tænkte, jeg skulle bruge på den her. Det ville være fint. Det kan være alle mulige mærker. Det kan være bare det er noget, der reagerer med varme og med lim. Det her, det tror jeg, det er termobip. Man kan også bruge det fra The Letter Shop, og man kan bruge det fra alle mulige andre leverandører. Så minkmaskine tingene. Altså alt det, der kan gå i minkmaskinen, det kan du også bruge på det her. Så det jeg gør, det er, at jeg tager mit ark her. Og så tager jeg min stencil og lægger på. Sådan her. Og så tager jeg mit texture paste. Det er her. Det her, det er sådan noget, det ligner lidt noget, sådan noget lim. Og den bliver helt klar. Selvom den er hvid her. Det lugter en lille smule. Det er ikke sådan, det er ikke grim lugt, men det dufter en lille bitte smule. Og så kommer jeg det her på. Sådan. Det her, det er sådan en fin Tim Holtz stencil. Så det behøver det ikke at være. Jeg har også nogle, jeg selv har lavet her. Dem her har jeg skåret på min silhuette. Og så er der nogle, jeg har købt nogle billige nogle. Men de her, man kan sige meget, men Tim Holtz, den er meget holdbar, og den er meget, de er gode. Altså, det kan godt svare sig at have den. Og så skal man gøre det rent med det samme.
Jeg har sådan en baby wipe her, lige til at tage fat i det. Og så gør det rent med det samme. En stencil, den skal man helst lægge ud i en balje med noget. Med noget varmt vand med lidt sulfur i. Sådan. Nu skal det her så tørre. Det tager cirka en halv times tid. Og det tænker jeg ikke, I gider sidde og vente på. Så jeg har jo ligesom på i tv-køkkenet, så har jeg forberedt en. I kan se, den er fuldstændig tørret. Og helt klar. Og der gør jeg så det, at jeg tager mit omslag her med mit bagepapir. Lægger den her ind. Tager mit folie. Og lægger på. Jeg kan vende den, som jeg vil. Nu vender jeg den om sådan der. Så. Jeg er sikker på, at jeg får en skarp kant der. Sådan. Helt op til kanten. Og lukker her. Og det skal ikke bule herinde under. Så bliver det ikke pænt. Så får man sådan nogle kanter og revner og sådan noget i det. Det skal det ikke. Det skal ikke rigtig pænt. Så tager jeg min laminator, som er varm, og så kører det igennem. Sådan. Og som sagt, så er det sådan en fra A4 laminator fra Bilka. Hvis man bare sørger for, at den varmer rigtig, rigtig godt op først. Det er også meget vigtigt, at kvaliteten på det papir, man bruger, er i orden. Det her, det er stamping up karton. Det er meget flot glat. Hvis kartonet er meget ujævn, så får man selvfølgelig en meget ujævn foliering, kan man sige. Jeg kommer det lige igennem en gang mere, fordi det har jeg det bedst med. Prøv lige to gange. Så er jeg sikker på, at det hænger fast. Men som sagt, så alle os, der købte det her for et par år siden på convention, eller hvor vi nu har købt det hen, det er fuldstændig perfekt til lige præcis det, vi laver her. Man kan selvfølgelig købe den nye, de har. Hvis man ikke har den der, så kan man købe den anden. Jeg ved ikke, hvad for en af dem, der er billigst, men det kan man jo se på. Så er vi færdige her, og jeg kan tage den her og prøve lige at se. Det er simpelthen fantastisk flot. Så det var dagens tricks. Her har jeg bare skåret en tillykke og sat lidt perler på. Så er den der. Så. Og den her kan man jo også godt bruge, hvis man gerne vil have den negativ. Men på det her kort har jeg gjort nok det samme. Så har jeg så lavet farve bagefter. Der er flere andre metoder her. Flere andre kort, jeg har lavet med stencil. Jeg har en lille workshop i næste uge med stencils. Hvor vi laver alt muligt sjovt med stencil. Jeg bruger en hel dag på det. Og har man nogen mulighed for det, så synes jeg, det er i hvert fald en god og hyggelig måde at lære noget nyt. Så det kan I se herinde på Facebook-gruppen også, og jeg vil da være umådelig lykkelig, hvis I gider at dele det her så meget som muligt, så jeg kan få nogle flere, der følger Facebook-gruppen. Det er altid hyggeligt, så kan vi lave lidt flere live herinde, eller hvis I har lyst til det. Så tak fordi I gad at kigge med, og vi ses.